begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Og på jorden er USA's præsident den mest magtfulde og mest betydningsfulde. Der er en masse andre betydningsfulde mennesker, såsom politikere, filmstjerner, popidoler og andre kendte mennesker, der har indflydelse på vores hverdag. Dette betragtes dog som en meget lille del af befolkningen. De andre er som sild i stimer. De stræber efter at være med på den nyeste mode, og når moden skifter, skifter stimen også retning. Mød Ragnar Maja. Hun går på seminarie sammen med 565 elever. Hun bor i Viborg sammen med 64.688 indbyggere, som ligger i Danmark med ca. 5,5 millioner indbyggere. Og det hele ligger på jorden med ca. 6 milliarder medmennesker, og det vokser hurtigt. Hun er kun én. Ligesom personen her, Brian. Om du gik ned ad en menneskefyldt gade, ville du næppe genkende ham, fordi han ligner alle de andre sild i tøjstil og opførsel. Med andre ord, ville du ikke vide, at han eksisterede. Min dagligdag, den er stille og rolig. Jeg prøver at få orden i huset og få ryddet op og lave de daglige ting. Så spiller jeg lidt guitar. Jeg håber på, at jeg bliver bedre til det. Og så tager jeg ned i byen for at købe noget tøj, møde nogle andre mennesker. I weekenden, der kan jeg godt lide at tage en tur i byen og drikke lidt. Og ligesom alle andre normale mennesker. Jeg drømmer om at blive stor kunstner. Have indflydelse på andre mennesker. Men der er så få, der kommer igennem nåløjet. Det er faktisk det, jeg drømmer om, men det tør jeg ikke forvente. Derfor går jeg også på seminariet nu, for at kunne lære noget videre, lære noget til andre, være en inspiration for andre. Er det ikke det, vi drømmer om alle sammen? Når du spørger mig sådan, hvem har betydning for mig, så ved jeg ikke helt, hvad jeg skal svare. Inspirationskilde vil jeg sige, at der er de store rockmusikere som Jimi Hendrix og Joe Cocker, de rigtig store. Jeg er ikke så meget til klassisk musik. Det synes jeg er lidt noget bras. Og Mozart og Beethoven, de er jo også ved at gå i glemmebogen. De er jo alle sammen døde. Så er der alle skuespillere, som Schwarzenegger. De er bare for sig, alle sammen. Men når du spørger sådan, hvad der har personlig betydning for mig, så vil jeg sige, at jeg er far til 2 børn og har en dejlig kæreste, og de betyder alt i verden for mig. Nu er det faktisk sådan, at jeg har fået mail. Jeg kendte ikke afsenderen, de sagde mig slet ingenting. Det lignede junkmail, men jeg kiggede på navnet, og det så meget færøsk ud. Og nu kommer jeg selv fra Færøerne, så jeg åbnede den. Og det viste sig så at være en personlig mail til mig. Det var en person, der sagde, at han ville takke mig for alting, for at han havde valgt den vej, han nu havde valgt at tage. Og nu er han er altså en stræbende kunstner nu.
Det viser sig så, at det stammer fra lang tid siden, hvor jeg arbejdede i et lille hus, hvor børn kunne komme efter skole for at tegne og male. Og jeg kan godt huske ham nu, hvor jeg har været inde og kigge på hans e-mail, det space, de kalder det. Der har jeg været inde og kigge, og nu kan jeg godt huske, hvem han er. Jeg gjorde det bare for sjov. Det var rigtig sjovt. Og billederne, som de lavede, de var selvfølgelig forfærdelige. Sådan er det jo. Jeg er bare så glad for den mail. Det har reddet hele dagen. Det er en bekræftelse i, at det, jeg har tænkt mig at gøre og lave i fremtiden, det er rigtigt. Givet mig at gå på mod. Det, at jeg gider at inspirere andre folk og gider at lære noget videre. Og Gud skabte mennesket i sit eget billede. Ja, og så er det spørgsmål om, hvad der har betydning for mig. Og det er der ingen tvivl om. Jeg har 2 super dejlige børn og en super dejlig kæreste. Og ham elsker jeg rigtig meget. Det er ham og børn, der gør mig helt. Jeg kunne ikke ønske mig mere i livet. Det er det bedste. Jeg kan ikke udtrykke det anderledes. På den 7. dag fuldendte Gud det værk, han havde udført. Jeg elsker dig. Og Gud så alt, hvad han havde gjort, og se, det var så godt. There's all